Vi skal tale om højtryk og lavtryk, og det er jo fænomener, der hører til i troposfæren. Og det er blandt andet nogle af grundene til, at der findes vind her på jorden. Højtryk, det er kold luft, som dumper ned mod jordoverfladen, og dermed så trykker det på os dyr og mennesker, der går på jordens overflade. Et højtryk defineres som et tryk, som er højere end et atmosfærisk tryk, eller omregnet til hektopascal, så er det altså højere end 1013 hektopascal. Hektopascal møder man nogle gange i vejrudsigten om aftenen i fjernsynet, hvor meteorologerne bruger den betegnelse. Alt lufttryk måles jo selvfølgelig med et barometer. Lavtryk, det er jo så det omvendte. Det er jo så varm luft, og varm luft søger opad, og dermed så trykker det ikke så meget på os, der går på jordoverfladen. Dermed er lavtryk defineret ved et tryk, der er mindre end et atmosfærisk tryk, eller mindre end 1013 hektopascal. Hvordan fører det så til vind? Jo, når man har et højtryk, altså har man kold luft, som dumper ned mod jordoverfladen. Luftens molekyler vil gerne udlignes, og dermed så søger den hen, hvor der er et lavtryk. Og lavtryk, det er der er varm luft. Og på den måde, så har man så en vind, der går fra det høje tryk mod det lave tryk. Og dermed så har man sådan en luftcirkulation, der kører rundt. Og det er jo vind. Det kan ske lokalt, for eksempel mellem hav og land, kender man fra om sommeren, hvor man om dagen har kold luft, der kommer ud fra havet, og der vil ind og varmes op over land. Og så om, det kan hedde en sydbrise. Og om aftenen er det jo så modsat, der har man den varme luft ud over havet, og dermed så søger luften, den kolde luft fra land, ud til havet. Men det sker altså også globalt. Der har vi omkring ækvator, der hvor der er varmest, ved troperne. Og der har vi en intertropisk konvergenszone. Det er et konstant lavtryk, der ligger herinde med varm luft. Også kaldet ITK-zonen. På begge sider har vi så nogle subtropiske lavtryk, altså steder med koldere luft. Altså koldere luft i forhold til den luft, der er over ækvator. Og dermed så har vi nogle vinde, der bevæger sig ind på begge sider ind mod ækvator. Og omvendt har vi så det subtropiske højtryk her, nogle vinde, der bevæger sig op mod den kolde luft ved Grønland og Arktis. Og der ligger Danmark jo, og derfor så ligger vi i det, der hedder et vestenvindsbælte. Og derfor kommer der ofte en varm luft, bliver ofte ramt af en varm luft fra de højtryk, der ligger ud over havet her. Og det kan jo være lidt irriterende, især hvis man cykler, men man skal lige tænke på, at hvis man ikke havde vind her på jorden, så ville store dele af jordkloden faktisk blive ubeboelig. Havde man ikke de her kolde luftvinde, der søger ind mod ækvator, så ville ækvator blive varmet alt for meget op, og det ville faktisk næsten være umuligt for dyr og mennesker at leve her. Og omvendt, så har vi også ved polarområderne, både nord og sydpolerne, nogle varme vinde, der ryger ind, og dermed varmer områderne en lille smule op her. Men var de der ikke de vinde, så ville der være store dele af områder, hvor der ville blive alt for koldt og fuldstændig uden liv. Så vinde er faktisk af det gode. Men tak for nu.